Som I kan se her, så er det produkt, vi har udviklet her i teknologi. Det er et produkt, som skulle gøre, at marsvin kan komme op til overfladen og få luft, hvis de bliver fanget i fiskenet, og at fiskeren han får besked om, når det sker. Hernede i bunden, hvor der står anker, skulle man forestille sig, at det var koblet fast nede i bunden af sanden, havbunden, undskyld. Imellem den ankeret og den mekanisme, vi har lavet her, skulle der være en svæveflyvesikring, som vil springe, når den bliver udsat for nok tryk. Det vi har lavet her, det er en udløserkontakt, som gør, at når man kunne forestille sig, at et marsvin svømte ind i nettet er koblet på den ende her, så vil den begynde at rykke og rive i nettet, så det vil blive trukket ud den her afløserkontakt. Når den kommer langt nok ud og får forbindelse, blup, så skulle lyset der simulere, at den sms, som fiskeren vil få, når marsvin er gået i hans net, ganske kort tid efter, at den her kontakt er kommet ud og fået forbindelse, så vil svæveflyvesikringen her, den vil springe, og nettet vil flyde op til overfladen, så marsvinen kan få luft, imens at fiskerne er på vej ud for at hente sit net.